synes om opholdet her i Holland? Hvis min kone var fra Herning, fik hun tæsk og lå. Det var meget kort, hva'? Jamen, vi havde jo en vidunderlig bustur hernede i hvert fald. Stille og roligt. Og vi landede hernede. Det tog 12 timer at køre herned. Og så fik jeg stillet mit telt op, og jeg fik lidt at spise. Og hvad lavede vi så? Så ventede vi på, at det skulle blive næste dag, så vi skulle begynde at lave noget sport. Der er ikke nogen, der styrer på det lige pt. Nej. Hvad er problemet? Det er, at de kan ikke rigtig finde ud af, hvad turneringsplan og kampplan og regler, var lige ved at sige. Det har de så meget godt styr på. Og det er da ikke så godt. Og det er fint nok, så kan vi stå her og slappe lidt af i den gode sol. Jeg kan mærke, at det er okay. Og så var der en masse, der blev fucked op, fordi det ikke lige var, som de troede, det skulle være. Sådan er der aldrig noget, der er jo. Vi skal altså lige hjælpe her. Hvad skal vi fortælle? Hjælp os. Fortæl, hvad kunne I tænke jer at fortælle? Kan I ikke bare sige noget som spørgsmål, hvad vi kan svare på? Men ellers, det er jo fantastisk, at man kan det her. Jeg kan sætte mig ind i en bus og køre til Twente i Holland og lave noget sport sammen med en masse andre mennesker, aktive og clean. Det er jo fuldkommen. Det er jo vanvid. I min verden er det vanvid, at jeg er her. Og der er folk fra alle mulige steder. Jeg synes jo, det er... Ja. Hej, mor! Hej, mor! Det står hele helvede til. Jeg er nedtrykt. Jeg har stoftrang. Jeg har ikke fået nogle medaljer. Kan Kondi ikke gøre det? Nej. Der skal jeg være noget speed først. Krydderbolle. Ja, det er derfor, jeg er afkræftet. Jeg har stoftrang. Det er alle de krydderbolle. Kom så ind i 5 minutter. Vi regner med hende. Der var jo det der med alt det der, ikke også? Og så, så i stedet for at gå i selvsving, så valgte jeg bare at dænge lidt rundt. Så i dag har jeg været inde i byen, og i morgen skal jeg spille på tang. Og noget bueskydning, regner jeg med. Det ved jeg ikke, fordi det er ikke helt til at finde ud af, hvad man kan. Men jeg har heldigvis lært at give slip i alt det der kontrol der. Så det er fint nok.
Ja, vi kommer fra Danmark. Vi er sejre, vi er rå, vi er dem for himmelblå. Hey, hey, hey. Det er dejligt. Jeg har ikke haft noget klage overhovedet. Ikke andet, at der er været regnvejr. Det er det eneste. Svømme i morges. Det er stort op. Half your query though. Nummer 3. Half your query though nummer 3. Det må vi gøre. Ja, men ja. Og hvis vi vinder. Ja. Altså hvad så? Jamen, vi tabte en anden kamp. Ja. Ja. Er det det, vi siger? Tak for det. Om jeg har oplevet noget skægt. Altså, jeg ved ikke, om der er skægt. Jeg har oplevet, der er en masse kærlighed her. Nu er det første år, jeg er med. Så det, men det bliver ikke sidst i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er sgu meget fest. Jamen, jeg havde jo aldrig siddet her, hvis jeg ikke havde været clean. Det havde jeg ikke. Altså, jeg tror aldrig, jeg var taget med et eller andet værested til Holland. Så havde jeg rendt rundt ind i byen nu, hvis jeg ikke havde været clean. Så havde jeg ikke kunne nyde det på samme måde, som jeg gør nu. Thank you.